Mit navn er Lars Petersen, jeg er salgschef i SD Kærsgaard. Herinde er vi i vores nye showroom på små 1000 kvadratmeter her i Ringsted, som vi har bygget her for at komme tættere på vores kunder. Og vi har bygget kontorer, og vi har lavet plads til vores værkfører og reservedelsfolk, når kunderne de kommer ind. Og ude bagved har vi et kæmpe stort værksted, hvor vi klakker maskiner til hele Sjælland. På SD Kærsgaard der forhandler vi Case Construction, Full Line, importør i hele Danmark. Vi er forhandler af Case IH, traktorer, og vi er importør af Gietchi, teleskoplæsser med mere. Stifteren af SD Kærsgaard, Søren Dingsø Kærsgaard, startede i 1930, givet videre til Sørens søn Ole, og i dag er det Palle, der er tredje generation, og hans to sønner, Simon og Søren, er også på vej ind i firmaet. Så ren familievirksomhed, og det skal vi blive ved med at være. Som I kan se, så er der et godt samarbejde mellem JST og Case, og det er fordi det er nemt. Så er der hurtig levering, og der er en hurtig pris på sms fra en af sælgerne ved JST, og det gør det fleksibelt og nemt for os, så de kan komme vores kunder til gavn. Så derfor er vi meget, meget glade for samarbejdet med JST. Så skal vi jo til at have åben maskinvej her fredag og lørdag, og der er jo flere maskinforretninger, som er i Ringsted. Det er ved at blive et maskinernes mekka. Og her ved SD Kærsgaard kan man selvfølgelig besøge JST, som er her med en stand og har sat skovle på flere af vores lækre gravemaskiner. Så kom og kig og få en god snak omkring skovle og tilbehør til jeres læssegrej og entreprenørgrej. I er meget, meget velkommen, og vi glæder os til at se jer.